De fleste forbinder gulerødder med en tydelig orange farve, selvom der også findes masser af andre varianter i andre farver. Den orange farve kommer fra et molekyle, der hedder beta-karoten, der udover findes i gulerødder, også findes i f.eks. sødkartofler, mangoer og græskar. Tilsættes beta-karoten som et farvestof, kendes det som E160A. Beta-karoten ekstraheres i dette forsøg, og mængden bestemmes ved hjælp af spektrofotometri. Beta-karoten er et mellemstort molekyle, der indeholder et konjugeret system, som er årsagen til farven. Beta-karoten er derudover et provitamin, altså et stof, der omdannes til et vitamin, når det kommer ind i kroppen. Dette sker ved, at beta-karoten spaltes og oxideres til retinal i en reaktion med dioxygen, som enzymet beta-karoten 15,15-dioxygenase katalyserer. For denne reaktion er det særlig vigtigt, at enzymet indeholder en jern-2-ion, som her ses som en lys orange atom i midten af hver af de to monomerer, hvor den er omgivet af nogle liganter. Derefter reduceres retinal, som er et aldehyd, til retinol, som er en alkohol. Retinol er også det stof, som er kendt som vitamin A1. Forsøget startes med, at man afvejer en mængde af reven gulerod og noterer denne masse. Den revne gulerod overføres så til en kolbe, hvor beta-karoten skal ekstraheres fra ved at koge guleroden sammen med omkring 50 ml etanol. Kolben fastgøres derefter til et svalerør for at forhindre, at det meste af etanolen fordamper. Alternativt kan man putte et lille urglas eller et lille dillelåg på som låg, men svalerøret er klart det mest effektive. Man kan også putte kogesten i kolben, men de stykker, der ligger af gulerødder, sørger selv for, at der er cirkulation i kolben, sådan at det ikke buller koger. Når blandingen har kogt i godt 10 minutter, kan man slukke for varmekoppen, og kolben kan afmonteres. Det er tydeligt at se, at der er blevet ekstraheret noget beta-karoten til etanol, da den er blevet helt gul. Men gulerødden ser også stadig ud til at have en farve. En konisk kolbe afvejes herefter, og etanolen filtreres over i den. Al guleroden putter sig tilbage i den rundbundne kolbe, hvor det meste i mit tilfælde alligevel i forvejen var. Og ekstraktionen kan derefter gentages ved, at der tilsættes nye 50 ml etanol. Efter anden ekstraktion er etanolen mindre gul end ved den første ekstraktion, men guleroden ser nu ud til at have mistet dens farve helt. Opløsningen filtreres nu over i den samme kolbe som etanolen fra den første ekstraktion. Det er dog denne gang vigtigt at få alt stoffet med, da jeg ikke har tænkt mig at lave yderligere ekstraktioner. Og til slut vejes kolben med ekstraktet og etanolen, og massen noteres, sådan at man kan udregne præcis hvor meget etanol der er i kolben. I den anden del af forsøget skal koncentrationen af beta-karoten bestemmes ved hjælp af spektrofotometri, og til dette skal man bruge et spektrofotometer. For at bestemme koncentrationen i prøven skal man bruge noget data fra kendte opløsningers koncentration og absorbans, sådan at ekstensionskoefficienten for beta-karotenen kan bestemmes. Dette kan man i nogle tilfælde godt lave selv, men jeg har her optaget dataen inden, da rent beta-karoten er både dyrt og også rimelig ustabilt. Når man skal bruge spektrofotometeret, placerer man sin opløsning i en kuvette, som typisk er 1 cm bred. Kuvetten har en mat side og en blank side, og det er vigtigt, at man kun holder på den matte side, og at man pusser den blanke side, inden man laver målinger, for ikke at få nogle fejlkilder. Første måling, man laver, vil typisk være på opløsningsmidlet, man bruger. Det er derfor at kalibrere spektrofotometeret, så den her absorptionen, som opløsningsmidlet måtte have, kan sorteres fra. For etanol er det tydeligvis ikke særlig meget, da etanol jo er farveløst. Derefter kan man optage et fuldspektrum og se, at beta-karotenen har en maksimal absorption ved 453 nanometer. Hvorfor det også er her, at vi vil lave mere præcise målinger. Man kan også se, at farven, der absorberes af beta-karoten, er blåviolet, hvilket passer meget godt med, at beta-karoten i sig selv er gul-orange, når vi kigger på det. Man laver herefter måling af absorbansen af vores prøve, kun ved de 450 nanometer. Man foretager 10 målinger og tager efter gennemsnit af dem for at få et mere præcist resultat. Ud fra dette kan man så bestemme mængden af beta-karoten i guleroden og sammenligne den med tabelværdier. Man skal her være opmærksom på, at mængden af naturstoffer i et fødevare, som f.eks. beta-karoten, kan variere ganske meget, da der kan være ret stor variation på f.eks. sort eller de klimatiske forhold, som guleroden er vokset i.
Man kan til sidst sammenligne resterne fra den ekstraherede gulerod med noget frisk gulerod, og man kan tydeligt se farveforskellen. Jeg kunne da ikke lade være med at tænke over, at den ekstraherede gulerod stadigvæk ser en lille smule gul ud, og man nok godt kunne have fået mere beta-karoten ud af den ved at lave en tredje ekstraktion. Som et lille bonusforsøg kan man også teste, at farven i beta-karoten rent faktisk kommer fra et konjugeret system af dobbeltbindinger. Det kan gøre ved at tilsætte bromvand til opløsningen. Her kan man se, at farven hurtigt forsvinder, fordi det konjugerede system ødelægges af dibromen, som findes i bromvand. Og det var, hvad jeg havde at vise i det her forsøg. Man kan se både flere teoretiske videoer og forsøgsvideoer inde på kanalen og inde på hjemmesiden.